Altså YouTube, det er Koyt. Jeg er tilbage med en singleplayer let's play af The Pyramid Adventure Map, der er lavet af Brian fra Danmark og et hedder Esben. Den er ret gammel, men den skal vist være meget sjov. Reglerne er, at man må ikke smide nogen blokke. Kun sand, guld, jern og diamant. Så skal man spille på Peaceful. Det har jeg på. Så må man ikke snyde. Og ja, den står også på dansk, for at få kigget til der. Og så et ledtråd. Grådighed er ikke altid en god ting. Nogle gange er svaret indlysende. Men lad os bare begynde. Der er et eller andet der, så er noget ild. Vi kan starte med at trykke der og se. Der skal et der. Vi trykker der. Jeg fik et par tools. Så er vi udenfor. Jeg tror ikke, vi skal tage det tilbage dertil. Men lad os bare gå ind en gang og se. Der kan vi i hvert fald ikke komme hen. Jeg tror ikke, vi skal gå så langt, fordi det kommer til at tage lang tid. Der må være et eller andet hen et sted. Jeg vent. Vi må nok guld. Der er der helt sikkert noget. Nej. Hov. Det var der ingen, der så. Den placerer jo lige tilbage igen. Det vent, jeg skruer lige lidt ned for video. Man behøver ikke kunne se langt på den her. Men der er noget heroppe. En eller anden form for blok, jeg må smadre. Eller et eller andet. Måske er der en knap. Kan jeg nå den der? Nej, der er sgu lidt for langt. Okay, jeg går lige tilbage for at tjekke, hvad for nogle blok, jeg må smadre igen. Det kan godt være svært at huske. Okay, sand, guld, jern og diamant. Sand. Ja, okay, så giver det jo meget mening. Sand, guld, jern og diamant. Så kan jeg tage sand et eller andet sted, som... hvor fanden er sand inde? Jeg har ikke taget sand et videre. Sådan. Det er jo et meget godt spørgsmål egentlig. Jeg kan slet ikke se noget sand. Hey, det kunne. Det var altså også på tide. Nå, men sådan der. Lad os se, om vi kan komme videre nu. Yep. Der. Der kommer jeg sgu også over. Hvad skal vi her? Vi skal bare ned. Sådan der. Så er vi inde i pyramiden. Ingenting. Der er heller ikke noget som helst ting.
Der er heller ikke noget. Der er sådan her. Heller ikke noget. Der er... Fuck. Ja. Der var så lige... Det så man så lige, at man skal passe på. Men der er der en ting. Og det åbnede en gang her. Der er ikke mere her. Så går vi videre. Der er noget sand her. Der er der noget. Nej, der er sgu ikke engang noget. Så der er der noget der, men man kan ikke komme op, så det går sgu ikke ned nu. Der er ikke noget derhen. Der var heller ikke noget der. Der var heller ikke noget. Så skal vi jo... Hvad er det der han til? Ja. Hvad er det præcis det gør? Åh, det skulle bare noget der. Fint jo. Okay. Den hellige halt minder om faraos kvinder. Gå til gravene, men forsigtigt. Isis. Der var ikke noget. Der var ikke noget. Lad os se, om der er noget her. Åh, oh, der var faktisk noget. Der. Jeg vil sige, vi skal kigge efter skjulte rum. Det burde ikke være så svært. Der var ikke noget. Åh, oh, det er en stor map. Det kan man mærke, fordi det lægger lidt. Så går vi videre her til... Der var et. Så går vi ind til Asma, det var... Sulaima. Der er... En... Guld hedder det. Så kommer vi ned for ind til Inji. Der var heller ikke noget, men der er noget på den anden side. En guldblok, som sidder rent i. Der var også noget. Det vil sige, der var tre håndtag alt, og alle var på den side. Jeg håber ikke, der er noget med nogen kode. Så går lige langs væggen her, for at se, om der er et eller andet skjult. Det var der ikke. Men er der noget andet, der er forsvundet? Der er noget sand der. Er der noget her, hva? Nej, så kunne det godt være der, vi skal. Ja. Jeg tror ikke, der er sket noget der. Så vi kommer her, så må vi jo endelig nakke hele det her sted. Er den kun lige kommet frem? Næh, eller hvad? Jo, nej. Nej. Ja, jeg er sgu ikke engang sikker. Ja, men... Lad os lige tjekke, om der er sket noget i de her rum. Og så 10 minutter tilbage den her episode. Jeg ved ikke, hvor mange episoder det her kommer til at gå være på. Men... Jeg bliver jo egentlig bare ved. Indtil at... Hvad er det menuen? Okay, vent, jeg finder lige ud af det. Jeg prøver sgu at trække i dette frække håndtag. Wow. Jamen, det kan godt være, det var det rigtige at gøre. Der. Så går vi herhen. Der er åbent, men hvordan kommer vi op? Ja.
Jeg vil ikke komme op på nogen som helst måde. Hvor kom man egentlig ind før? Okay. Jeg prøver at gå ind og trække i det her, i de her håndtag. Der. Der. Og sidste sted, som ligger lige der. Der. Så går vi tilbage. Man kan tydeligt mærke, at det er en stor, at det er en stor map. Det er ikke. Lad os se, vi prøver at gå herned og trække håndtaget igen. Bare fordi vi kan. Der. Hjælp til. Okay. Der er overhovedet ikke noget sand herhen. Det giver ikke nogen mening, det her. Der er ikke noget der. Man kunne jo bare hoppe. Er noget nyt? Var det her, jeg kom fra? Ja, det var det. Det vil sige, så har jeg jo egentlig trækket i håndtagene en gang for meget. Så ja, så er der ned igen. Men det er også besværligt, hvis man skal op jo. Der er stor chance for, at man ikke kommer op på første forsøg. Første håndtag. Burde vi bare kunne løbe hen og hoppe op. Der. Ja, og se. Ja, den er åbnet. Okay. En gang der og en gang. Lad os starte med det her. For det står jo med godt på åbne sådan noget. Jeg kan ikke rigtig se, hvad det skulle gøre godt for. Det vil sige, vi starter med den her gang. Jeg tager det bare systematisk. Der var en dispenser. Den, nu det er simpelthen der. Okay. Og bare så vi ved det, man får point for jo flere slimeballs man har. Så det, så tog det ikke så meget, men jeg regner med, at der er meget endnu. Der var heller ikke noget. Der, så vi tjekket første, så skal vi den her vej for at komme videre. Der er flere rum, der er noget vand der. Og der var heller ikke noget der. Så vi går egentlig bare tilbage. Sådan der. Og jeg afslutter episoden om 4 minutter. Det er sådan cirka været der 20 minutter, tror jeg. Ja, så starter vi bare her. Der er til højre, til venstre. Venstre var der ikke noget. Højre fortsætter der. Nu er det nogle lange gange. Øjnene er sjælens vindue. Okay. Der var en kaktus og lidt mere.
Der er en kiste der. Der var lige skarp. Åh, læk, læk, læk. Wow. Ej, nu gør vi det sgu bare på den måde. Det går lidt hurtigere. Okay, vi dropper og hopper. Hopper, hopper. Åh, jeg skulle have været derhen. Så tager jeg sgu bare hoppet. Der var et eller andet, det var en slime ball. Der er ikke noget der. Lad os se, om der er noget som helst her i. Jeg skal lede efter noget sand. Der var en chest. Block of iron. Der er også noget her, ellers så burde der... Der var et håndtag. Aha. Stille. Der, det må være biblioteket. Det kan godt ligne det. Only books serves en trap pressure plate. Fordi man kan udløse trap pressure plates med alle blocks. Man skal bare smide. Denne pyramide tilhører, svar på engelsk. Nu, den tilhører vel faraoen. Jeg skal stave til faraoen. P-H-A-R-A-O. Det må være rigtigt. Så kan vi komme ned her. Jeg fik noget derfra. You're almost halfway, keep going. Næsten er jeg vejs. Yes, lys. Jeg holder lige øje med, om der er noget derinde. Der var egentlig bare en gold block. Sådan der, så er vi hen bagved. Jeg tjekker lige for hemmeligt rum. Det kan der tit være. Og hvis jeg ikke finder andet herinde, så tjekker vi lige igen. Der er i hvert fald en kiste. Og den kunne vi undgå at se den første gang. Nå. Der er ikke mere. Vi prøver endelig lige, hvor jeg hopper. Intet. Det er ikke noget. Jeg finder lige ud af det. Okay, jeg fandt ud af det ved at løbe et par gange mere. Den er her, det, jeg ved ikke hvorfor. Lad os se, hvad der sker. Sker noget? Ja. Okay, det vil sige, at vi skal spurte derhen. Sådan der, okay. Det vil sige, så venter vi bare. Der. Ja, kom igen. Håndtag. Nu er vi faktisk kommet. Det ligner et meget godt checkpoint, så jeg stopper her. Subscribe for mere. Og ellers så bare gør, hvad jeg har lyst til.